Jeg hedder Emil, jeg er 35 år, og jeg har haft en autisme-diagnose i 10 år efterhånden. Jeg synes tit, jeg har et problem, som nok er relateret til min autisme, at jeg har svært ved at skifte fokus, når jeg først er fanget af et eller andet. Vil du fortælle lidt mere om det her med at blive fuldstændig opslugt af en eller anden aktivitet? Jeg tror tit, når jeg laver noget, så vil jeg gerne prøve at måske gøre det et par timer, og så ved jeg, at der er noget andet, måske skal jeg lave mad, eller til om aftenen, eller til dagen efter. Men jeg synes tit, jeg finder ud af, at når jeg så ved, at nu er det tid til at stoppe, så udsætter jeg det lige, og så sker jeg lige et eller andet, det næste ting i et spil, eller hvad jeg nu sidder og laver. Og så løber tiden tit fra mig. Hvad er det typisk for nogle aktiviteter, som opsluger dig fuldstændig? Jamen, det kan være dokumentarfilm, eller strategispil på PC, eller det kan være, at jeg sidder og laver noget grafisk. Jeg bruger også lidt tid på at lave ting i Blender, som er altså lidt arbejdsrelateret, hvor man laver 3D-objekter og animationer og alt muligt visuelt, som også kan være rigtig spændende. Men det kræver lidt lang tid at sætte sig ind i, før man begynder at komme ind i sådan en flow og føle, at det er virkelig fedt, og derfor så er det også, når man først kører, så er det svært at skille sig, komme ud af det igen. Hvor lang tid kan det så tage, sådan en aktivitet? Jeg tror, da jeg var yngre, så kunne det godt tage det meste af natten. Nogle gange, uden at tænke så meget over det. Og i dag, der er jeg blevet bedre til at sådan holde det lidt under kontrol. Så nogle gange, så tager det måske lige en time eller to mere, end jeg havde håbet. Og andre gange, så går det lidt bedre, men jeg kan sagtens sidde i sådan en eftermiddag, 4-5 timer måske, og lave et eller andet. For jeg sådan lægger mærke til, at jeg er sulten, eller hvad det nu er. Har det nogle negative konsekvenser, når du sådan ikke kan komme ud igen af den her aktivitet? Det er jo tit noget, jeg synes er spændende og fedt, så det er jo noget, jeg selvfølgelig nyder. Men jeg vil også gerne sørge for at komme i seng til tiden, for eksempel. Så dagen i morgen også bliver til at have med at gøre. Og tit så har jeg også planlagt en løbetur, for eksempel, om eftermiddagen eller om aftenen eller sådan noget. Og hvis jeg sidder nogle timer inden og bliver opslugt af noget, så nogle gange så kommer jeg for sent i gang. Og det kan sådan forskyde hele skemaet for resten af dagen, som kan være lidt problematisk. Har du gjort nogle særlige ting for ligesom at hjælpe dig selv til at komme ud af de her aktiviteter? Eller lette det for dig selv i forhold til ikke at blive fanget i dem? Jeg tror, jeg er blevet bedre til at være bevidst om, at jeg skal i seng til tiden. Fordi jeg ved, det er vigtigt for mit velvære sådan generelt. Men det er stadig, jeg har ikke nogen sådan helt god råd. Nogle gange sætter jeg en alarm, for eksempel. Og så nogle gange kan jeg respektere den alarm og stoppe, og andre gange så kan jeg ikke, og så udskyder det alligevel. Så det er altid noget, der er lidt af en kamp, synes jeg. Og så er det tit noget, der er også, synes, der er lidt i perioder. Nogle gange kan jeg gå i en måned eller to, uden at sådan have noget, der helt opsluger mig sådan voldsomt meget, og så andre gange, så kommer der et eller andet, som jeg har en periode, som virkelig kontrollerer mig lidt mere. Så det er lidt frem og tilbage. Har du nogle gode råd til andre mennesker med autisme, som måske kan synes, det er svært, det der med at komme ud af nogle aktiviteter, som optager dem rigtig meget? Ja, for det første skal man vide, om man overhovedet synes, det er vigtigt og ikke at bruge rigtig meget tid på det. Altså, det er jo, hvis det er det, man synes, det er sjovt, så er det jo også fint nok. Men jeg tror, at de fleste, de også har nogle andre ting, som de selvfølgelig ved er vigtige, at de skal have gjort, og man ikke lige kan udsætte til dagen efter. Jeg tænker, at det er en god idé at prøve
og synes at gøre det lidt mere interessant at lave de andre ting, man skal. Jeg er blevet glad for at lave mad, for eksempel. Så det er lidt lettere at stoppe og så begynde at lave mad, hvis man synes, det er interessant og sjovt. Hvis man skal ud og handle ind eller sådan noget, så kan det også være en udfordring nogle gange. Jeg kan godt lide at komme ud og lige gå lidt og få det frisk luft, så jeg kan også meget godt lide det, lige at bruge som pause. Tænk på det på den måde.